Det her er The Incredible Adventures of Van Helsing, et action RPG, eller det man måske vil kalde en Diablo-klon. Det har sådan en ret lækker grafik, det ser meget godt ud. Jeg kan også godt lide, hvordan man kan skifte frit imellem, om man vil bruge ranged attacks eller melee med et sværd, som jeg gør her. Jeg havde en riffel før. Jeg har også noget magi, jeg kan aktivere. Og så har jeg en såkaldt rage modifier, hvor jeg ligesom kan få lov til at slå lidt hårdere, eller lave forskellige modifiers til min angreb. Det er hernede. Man kan med 1, 2, 3 aktivere de her, eller med space aktivere dem alle sammen på en gang. I virkeligheden kan man faktisk selv lave forskellige komboer til det her. Desværre har jeg spillet nogle tekniske problemer. Det er for eksempel utrolig lang tid om at loade, og jeg har også oplevet, at det crashede flere gange, mens jeg skulle spille co-op med en kammerat online. Spillet er billigt lige nu. Det koster 15 euro her, hvor det lige er blevet udgivet. Og det er jo lækkert nok. Men desværre, selvom at skillsystemet egentlig er sådan relativt dybt, man kan satse på melee her og sætte point i det, eller man kan satse på ranged, sætte point her, eller man kan sætte point i de passive skills and auras, så er spillet ikke særlig varieret egentlig at spille. Det føles meget som, at man bare sidder og trykker klik, klik, klik. Man kan ikke rigtig mærke forskel, og det er lidt ærgerligt. I virkeligheden så ved jeg ikke rigtig, hvorfor at man egentlig skulle spille det her, frem for at spille for eksempel Diablo 3, eller Path of Exile, eller Torchlight, med mindre at det var fordi, man var utrolig stor fan af genren. Men det er selvfølgelig også fair nok, hvis man er det.